Hej och välkomna till dagens webbinarium om rullsegel från Elfström Sales och Kryssarklubben. Vi kommer att prata om olika typer av rullsegel och här börjar vi först med lite information om själva webbinariet. Vi har mikrofoner och kamera avstängda för alla deltagare förutom vi som presenterar. Och frågorna får ni gärna skriva i chatten. Och är det frågor som är relevanta för det vi pratar om så svarar vi på dem direkt. Och annars om ni ställer frågor som inte hör till ämnet vi pratar om just nu så fångar vi upp dem på slutet. Presentationen kommer också att skickas ut till alla deltagare efteråt. Den här presentationen eller webbinariet spelas också in. Det kommer man också kunna ta del av efteråt. Från Elfström Sales så kommer vi också med ett erbjudande till alla som har varit med på detta webbinariet när vi har slutat. Vi har också en sajt för det här webbinariet där det finns lite mera instruktioner om, och filmer om det vi pratar om. Den länken kommer jag lägga ut i chatten här alldeles snart. Där får man också möjlighet att ta del av ett erbjudande och lite mer information om Kryssarklubbens båtprov och utbildningar kommer också finnas på den sajten. Vi som pratar idag är Nils Flor som är segelmakare. Det är jag det. Ja. Och du har förflutet inom 470, 49er, Drake. Bland annat. X99 får man inte glömma. Men Nej. Det som du är allra stoltast över är... Ja, det var ju min tid som ung kadett. Ja. Ja. Och jag är inte uppväxt här på västkusten. Om det hörs. Men jag anstränger mig. Jag bara innan vi går för långt in i detta skulle jag gärna vilja få någon tumme upp på att ni hör oss. Okej? Japp, topp. Tack för det. Vi kommer också ha ett inslag från Kryssarklubben som Filip kommer att stå för. Han är utbildningsansvarig och projektledare på Kryssarklubben. Innehar också fartygsbefäl klass 8. Och han är ansvarig för Kryssarklubbens båtprojekt som han kommer att prata om senare. Sen är det jag, Axel Severdag som jobbar mest med affärsutveckling och marknadsföring på Elfström och kommer att försöka terrorisera Nils så han förser er med så mycket fakta om dagens ämne som möjligt. Jag har förflutet inom matchracing, Melges 24, J70. Jobbar aktivt i GKSs träningskommitté till vardags. Och dagens ämne är ju då rullsegel. Och vi har delat in det här webbinariet i ett antal olika delar. Där vi först kommer att prata om själva hårdvaran, alltså system för försegel. Alltså då rullsystem för försegel och rullmast där vi pratar om inmast furling som då är i masten och vi kommer också prata om inbom furling som är det som kallas rullbom normalt. Och när vi har gått igenom det så kommer vi att ramla in i segel och titta på hur olika segel designas för att fungera till den här hårdvaran. Sen kommer Filip in och gör ett gästspel där han pratar om Kryssarklubbens utbildningar och båtprojekt. Sen får ni tillbaka oss och då pratar vi om utveckling och testning. Sen kommer lite nyheter och allra sist frågor och svar på de som vi inte har lyckats svara på under resans gång. Så räknar vi med att det här webbinariet håller på i 90 minuter. Så det betyder att vi är färdiga runt 8:30 ungefär. Men vi kickar väl igång med första ämnet som är rullsystem för försegel. Ja.
man kan jo have rullesystem. Mange af de moderne båter, nybygte, moderne designede båter, har et rullesystem under dæk. Tidligere havde man altid rullesystemet over dæk. Skillnaden er, at man får man får underliget, fosen underliget får man nærmere dæk. Man får mere, når man har rullen under dæk. Passage, når man skal i land og så videre, der er indtil heller noget rullesystem, som er i væggen, når man har det under dæk. Det er mere slimmert og så videre. Det er klart, det koster lidt mere at konstruere og bygge båden, men frem for alt så får man fuggen underligget på fuggen nærmere dæk, og det har jo mange fordele, det har også lidt nagdele, og fordelene det er, at man vil have underligget så nær dæk som muligt, så der kommer et flow også ned af seglet, og det vil rundt om seglet, og det bremser, om der er for mygge glap. Når man ser, og især de nye America's Cup båter, de til og med storseglet har de konstrueret, så det også kommer hen længst med dæk, for ikke at få det drag ned under. En ældre model båd, Albin Cumulus, som har rullesystemet over dæk, kan man bygge ned en NF og så videre, kan man bygge ned i ankerbrønden, og så får man halsen ned i dækshøjde, og det er fint at fungere, men man skal komme ihåg, at det giver lidt mere friktion i indrulningen, fordi at linen, den skal vinkles, rullelinen skal vinkles 2-3 gange, inden den kan komme hen længs dækket, og det skaber mere friktion. Så det skal man have klart for sig, om man tænker om at bygge om. Så kan man gøre det på en del bådtyper, men man skal tænke over friktionen. Ja. Og så er der jo en masse ulike, altså Seldens Felix, det er jo dem, som er markedsledende, og specielt i vores del af verden, er det jo dem, vi ser absolut flest. Så er der jo franske system, Fac Nord, og der er Harken, der amerikanske systemer, og der er Profiler, der er flere ulike systemer. Men vi kommer ikke mere ind på det. Funktionen er den samme. Ja. Her går jo rullelinjen under dæk. Ja. Ja, der er rullelinjen jo bygget ind. Den er temmelig sikkert elektrisk, skulle jeg tro. Når vi har et førstoksprofil, så er det jo førstoksspændingen vigtig. Altså har man for slak førstok og for mye sak, så kommer der for mye friktion ind i wiren mod. Der er plast, distance, og så er der aluminiumsprofilen, og så får det for mye friktion, og så ruller systemet dårligt. Systemet slits også, og seglet får for mange væk, når man ruller ind. Mange tror, at man skal holde igen i skotet for at få en blå indrulning, men det er lidt fejl, eller det er fejl. Man skal falde over, segle mere med vinden, om man har mulighed til det, og så slæbe på skotet, så man har løst skot, når man ruller ind. I alle fald de første 30% af segel og sådan nogle ting, til man har en blå indrulning i gang. Så kan man bare holde igen på skotet for at det skal komprimere rundt førstoppet og indtil tage for mye plads. Fordi der kommer, nu pikker jeg på skærmen, Axel her, så der kommer væk. Man kan se, der er lidt tendenser til væk på det segel, at der kommer sådan nogle snevæk op her, om man ruller for tight. Vi kommer ind på det senere, man har sådan en ræb, kan bygge ind en ræbkompensator i førliget for at eliminere de væk, et forsøg på at eliminere dem.
det kommer in på sen. Ja. Vi pratar ibland om något som kallas frivarv på Sedéns Förlex. Ja. Det er lidt svårt at beskrive her, men det betyder, at når man monterer seglet, så skal man dreje i rulle, så skal man holde i halssjaklen ned på rullen, og så kan man dreje i rullelinjen, så skal selve profilen, den skal rulle et varv, inden halsen på seglet ruller, inden den webbing loop på seglet, hvor jeg ruller. Og det gør også, at man får en indrulning med færre væk, og det hjælper til at klårene seglet, når man ruller ind. Det er bare Saldén, som har det frivarv. Når man kommer i hamnen, så er det en god idé at slippe lige til grann på faldet. Seglet behøver ikke at stå hele sommeren med stræk på fiberne. Det er unødigt. Og man bør endda trimme på førligsspændingen, beroende på vindstyrken, man segler i. Lettere vind, løsere faldspænding, og så des mere det blåser, des mere drar man i faldet. Det er præcis det har samme funktion som Cunningham. Når man drar i faldet, så åbner man med seglet, man drar frem buken, når man åbner bak i agterligget for at slippe ud vinden. Okay. Er der skillnad på masthead og partialrigg, hækstag? Ja, det er det jo. Man skal komme ihåg, at har man en masthead accent 26, når man så drar i sit hækstok for at få mere spænding på førligget, så drar man jo op, eller i førstorket, så spænder man også førligget, og så skal man holde lidt kold på, at man ikke spænder førligget på seglet. Så kan webbingen på seglet jo sprække, eller til og med, jeg har set Förlex-systemer, hvor det går sønder nede i, hvor sjaklen sætter på rullesystemet. Og det er temmelig på grund af for mye hækstok, og så er der for mye power i. Så sådan en fiberfugt med nogle med aramidfiber eller nogle ting, så kan de dra rullesystemet sønder. Så det er jo en god idé at tænke på. Dra i hækstokket, når det bør brælle i, så skal man holde kold på sit førligspænding på førseglet. Jag sätter kanske ett märke på hockfallet för max. Og det, jeg har set det på accent 26, har jeg set det et par gange faktisk. Ja. For at få den bedste start på indrulningen, og den letteste, mest friktionsfrie indrulning, så når seglet er helt indrullet. Når vi ruller ind seglet, så drar vi linen. Vi drar lina over rullen. Når seglet er helt indrullet, tight som man vil have det i hamnen, så skal det være maks 3 varv inde på rullen. Der skal ikke være 7, 8, 9, 10 varv. Så om man vil se en stor skillnad, når I kommer ud til båden og tester det her, så vil I oftest oplever man en skillnad, når det ikke er for mye line på rullen, når det er fuldt indrullet. Det vi også sjovt på, det er at smøre systemet. Altså, og kom ihåg at smøre svirvelen i top også med fedt. Og der er huller, som man kan smøre topsvirvelen, og der er huller, der er jo et smørhul der, til eksempel, så man kan smøre systemet ned, og det gør oftest gør det også indrulningen enklere. Skal man smøre selve profilen, så det bliver enklere at hisse seglet, og seglet svåre snapper på faldtrimmet, det skal man gøre med teflon indtil silikonspray. Teflonen
den tørker, og så lemmer den yta med teflon, så den samler ind til smuts. Andre smøremidler, som indtil tørker, de samler åt sig smuts, og så har det bare en negativ effekt, og seglet bliver tasket at se på, når det har været op og ned der nogle gange. Så kom ihåg, på høsten, der får vi ofte ind segel, som har rullet ud, og så blev sønder. Så når man kommer i hamnen, så se til, at rullesystemet er låst ordentligt, skotet er sat fast ordentligt, og kan rotere med en sejlteje, et beslagsband rundt om ude ved skotet, så indtil seglet kan rulle ud, så det ikke ruller ud af sig selv. Ja. Yes. Jag vet någon gång så har vi haft någon fråga om hur man ska förvara rullen på vintern. Och där har du ett stående tips, och det är att förvara rännan på rullen neråt så att inte den blir, eller rännan på profilen neråt så den inte blir vattenfylld och frostspränger. Ja, det har vi sett nu, att den kan frostspränga. Og så er der jo folk kommer og plaster ind og taber ind selve rullesystemet dernede, og det kan kanskje være smart for, så er det lidt svårere at komme ud, om der er nogen, som er lidt lidt snolige grejer, men det er blødt, og det bliver, der kommer kondens, og det jeg tycker inte det är bra. Sen är det här med hur rullelinan möter första blocket. Ja, det skal man jo også trimme, så der er ingen friktion her, når den møter hen på mandtoget eller pulpitten. Og man kan låse hernede, og herude kan man låse og vride systemet, så også åbningen på systemet, den kommer ret. Seldens, der skal vi jo altid på en Førlex. På en Selden, der skal vi altid montere UV-ryddet, eller det rekommenderes, at man monterer UV-ryddet på styrbord side af seglet, og så ruller wiren, som den er tunnelen. Og det er et tips. Iblandt måste man have rullelineren, så den kommer ud på andre siden og så videre, så må vi montere det på bagbords side. Vi har jo seglen, og det vil I se på langt de fleste af vores fotos herunder, webinaret, at der er UV-ryddet på førseglen, på agterlig og på underlig. Men man kan jo også have et føl, cover, rullegen og rullefug, kapel, som man hisser. Så skal man have et spændingerfald, man kan hisse den i, og så er der en langt rocksjædja. Og den rydder mod, så indtil seglet kan rulle ud, men den rydder seglet mod sol. Og har man et UV-ryd, så rydder den også UV-ryddet, så klart. UV-ryddet kalder man også for en offerdug. Så UV-ryddet holder foran, beroende på hvilket materiale man har som UV-ryd, mellem 4 til 8 år. Og beroende også på, hvor mye seglet eksponeres, hvor i verden man har hvor det eksponeres. Nu har vi ingen billeder af det, men vi har også sådan et landgangshåndtag, som kan være smart at have. Det er et typ som et mini-rullegen og kapel, knap en meter langt, og så sætter man det rundt først, og så kan man have et par håndtag, som man kan tage tag i, og man kan placere den der man vil, i den højde, som passer ind. Det gør også, at UV-ryddet indtil bliver smutsigt, når man går til og foran bordet på båden. Så kan man jo i alle fald, når man har en Førlex, så kan man ganske enkelt opgradere sin Førlex med en elmotor. Og det er enkelt at gøre det, men det er jo ikke gratis. Men jeg tror, når man vel har haft det, så kunne man ikke tænke sig at gå tilbage til at skal drage en liner.
Det er lidt ligesom, man skal røre sig frem for at bytte kanal på tv'en, når man sætter ham af sofaen. Det er bekvemt. Så man skal så have knapper brugt til sitbrønden, eller drå elektricitet. Ofte skal man jo tage for en ankerboks eller nogen ting frem, men man skal have knapper til brugt til sitbrønden også. Der findes så klart en nød winch, eller en nødline, som man kan rulle ind, om strømmen den svigter. Ja. Men vi har ju lite mer om den här cellbussystemet från Celdén. För om man installerar och vill installera en elektrisk Furlex så behöver man installera Celdéns cellbussystem. Men då har man också förberett för Celdéns övriga produkter som elvinchar exempelvis. Ja, elmotor till masten. Ja. Ja. Så vi ser att men vi får en hel del sådana här requests och gör en hel del sådana här konverteringar. Och det är helt ovanligt att man också då väljer att uppgradera till elektriska vinchar i samband med det. Det gør, at man kan beholde har man en hyfsat stor båd, og man er nødt med sin store båd, man kommer lige op i alder, så kan man jo beholde sin store båd, fordi man kan fortfarande håndtere det. Ja. Yep. Yes. Så går vi vidare och pratar om rullsystem för storsegel. Och då är det ju primärt två typer vi pratar om. Det är in-mast furling, vilket är det vanligaste. Vi hade en fråga här när man anmälde sig till webbinariet om hur många som hade en rullmast. Och det var 140 ungefär som anmälde sig och 110 av dem svarade ja på den frågan att de hade en rullmast. Så vi har många med rullmast här idag. Ja. In-boom furling är ju inte riktigt lika vanligt. Kanske vanligare på större båtar, men vi kommer till det lite längre fram. Kort. Om der ikke kommer mange frågor. Nej. Til det. Ja, men vi börjar med in-mast. Ja. Her på bilden her ser vi jo, at Celdén og Habarassi og Elstone Sails udvikler en kulfibermast. Og det var jo ret banebrytende med en kulfibermast som en rullemast. Men segel ruller ind i masten. Kort og godt. Yeah. Ja. For at der findes jo også andre rullemaster. Det kommer vi ind på sen, altså producenter, Jetsbar og de franske tilværkere osv. Men for at det skal fungere problemfrit, for det er smart med rullemast, og man kan få det til at fungere rigtig godt, så skal man have helt korrekt rigtrim. Spændingen på riggen, den skal være hårdt sat. Det skal være 20% af bordslasten på topvanterne. Næsten helt op til 25% kan man gå. Det er jo så klart beroende på bådtype. Men man skal have en stum og stædig pipa. Er det der, vi er nu? Ja. Så har vi profilen i rullemasten. Ja. Men, og masten, den skal stå ret. Og den her profil, som man hisser seglet i inde i masten, den skal have ret spænding. Og det kommer vi ind på selv. Ja. Hvor man gør det. Vindvinkel. Ja. Det er samme som med børseglet. Man skal ikke holde igen i børen. Man skal have en løs indrulling i børen, og så skal man falde over lige til, så man har løst, så man ikke har så meget pres i seglet. Og så ruller man løst ind, og så holder man igen på seglet. Men du ska inte falla av helt. Vi brukar prata om mellan 30 och vad det nu här kan vara. 65 grader någonstans. Ja, og latfiggerne, de sætter, man skal helst falde over til, altså som man siger med på bagbord, halse og ned, så bliver det også enklere at rulle ind. Samme der, som sagt, mest i børjen, de første cirka 30%,
så ikke man får de snevæg, som kommer fra halsen og op. Og selv når man har en børjet indrulning af blå, selv kan man holde igen for at tighte det rundt profilen, og så holder man igen, samtidig som man ruller ind. Her skal man have blå faldspænding. Har man forløst faldspænding, så ruller det med væk, og det ruller dårligt. Har man for tight faldspænding, så får man det her overbend, altså et væk, som kommer længs med masten, borger masten på seglet. Altså, og det gør også seglet svårt at rulle ind. Så er man i tvivl, så kan man spænde faldet til, man får det, man ordner den, får det overbend, altså det her, det er sådan et væk her, som kommer længs, til man ser tendens til, det kommer. Selv stopper man, eventuelt slæber man lige til græn, efter man har fået det overbend. Man kan tjekke på webbingen, som går ned på hooken, nede ved halsen, at den ikke er løs, men spændt. Men ikke for spændt heller. Men det overbændt, det er dårligt at rulle ind. Mærke på kig? Ja. Bomvinklen, den er jo lidt vigtig her. Så at sætte et mærke på sit bomnærhold og sit kikkenstrop, således at man har bommen sådan i typ 90 grader. Seglet er jo designet i 87,5, altså underlig mod mastlig, for at få så bra indrulning som muligt. Kom ihåg, slæb på hækstorket. Masten skal være helt ork, næsten helt ork. Den skal ikke have lige meget bøj som en konventionel mast. Det kommer vi vel ind på også, men 0,02% af førligget skal den bøje. Og så når man ruller, det er klart, at man skal kolde op, når man ruller ind, at seglet ruller jævnt hele væggen. Har man lagt i, at latterne kommer ind ordentligt, og det indbruger ikke at være noget problem. Så når man ruller ud, så skal man have kold på agterliget hele tiden, når agterliget kommer ud af masten. Og så skal man bare holde kold. Man skal ikke bare, man skal følge med på udholdet. Man skal ikke, fordi ruller man ud for snabt på udrulning, nu på et til eksempel elektrisk eller hydraulisk, så ruller man for snabt, og ikke for at se det med i masten, så kan det bare rulle fel hold ind i masten, og det er ikke bra. Så hold kold på agterliget, at seglet hele tiden kommer ud af masten og jobber sig ubåd. Har man et ældre segel, og det kan hurtigt pakke iblandt, stop, og så ruller man tilbage og får tight agterliget igen, og så ruller man ud. Med en gang, om det pakker sig, så men har man ret trim på graderne, og ret design på seglet, så ruller det fint. Jag fick en liten fråga här. Du sa babord, men bilden visar styrbord. Ja. Yes. Ber om ursäkt för bilden. Nej, men bilden den stemmer sådan set. Man styrer med den hånd, man har klokken på der, så man er på styr på halsen. Okej, så det är styrbord man ska vara på när man rullar in. Det er jeg da næsten sikker på. De sidder på bagbord og side på latterne på et rullestort sejl. Ja. Ja, og så har vi jo i alle fald Saldin. De har jo nogle manualer og noget, som man kan se, hvor man underholder. Og det samme gælder her. Man skal smøre, rølge salt bort, smøre systemet i top og længst nede. Man skal spænde op systemet, det kommer vi ind på. Ja. Vi tager næste. Ja. Det var det, jeg børjede. Det var der, jeg børjede før. At masten, den skal være styv. Der skal spænding på topbanderne. Den må maks bøje 0,02% af længden på førligget. Så det er jo indtil mye bøj på en rullemast. Og det kolder man. På en rullemast tager man bomdirken, og man har, det har de fleste,
og så holder man den ned længs med masten og ned til, hvor bommen møder masten, det punkt. Og så ser man ude midt på, så har man en idé om, hvor mygge masten bøjer derude, og om hvor mange centimeter der er der. Og det illustrerer vi sen, hvorfor det skal være så. Profilen, som vi har inde i masten, som vi hisser seglet op, og den, som ruller ind i masten, på franske master, der er den indtil spændt, der hænger den fast, der den bare sidder fast i toppen, og så hænger den løst ned til rullesystemet. Det gør det lidt mere kompliceret at gøre tilrækkeligt store segel på en saldenmast. Sidder den fast i toppen, og så sidder den fast nede ved wingen, ved bommen, med en typen vandskrue, og det gør, at man kan spænde den, således at den bliver hyfsat spændstig. Og den skal man komme ihåg og spænde ret, og spænder sådan efterspænder hver 3. og 4. år, eller vi illustrerer det selv. Det tager 5 minutter at gøre det. Der har vi de her med topvanterne. Der skal creme på topvanterne, for at man får en, og så skal man jo så følge med på undervanter og så videre, for at få masten ret. En ting, som er vigtigt, som mange indtil tænker på, sjaklen, som monterer toppen, retteren på seglet, eller toppen af seglet, til topsvirvelen, det skal være sådan en arvelong vriden sjakkel. Fordi det spiller rolle for børen af rulningen ude i toppen. Man kan tage bort den, og så hitter man en anden sjakkel i værktøjslåderen, men som indtager vridet, den skal være vridet. Jeg prøvede telefon med en kilde her i sluttet på 40-vækkeren, som havde lige til problemer, og han havde byttet sjaklen, så det skulle han kolde. Og det hjælper også på indrullingen op i toppen af masten. Ja. Tuben. Vi fick en fråga här, eller en kommentar. En delmast som har krum, inga problem. Den behöver inte vara spikrak. Vi ska titta på det. Det beror på, hvilket material seglet er gjort i. Ja. Og hvad man har for latter. Ja. Här ser vi vad som händer om man har en mast med för mycket krum. Ja. Den her profil inde i masten, det er jo, man ser de tømmestræk, den cylinder, det er illustrerer masterøret, og så har man den der mørke ko inde i masten, eller en svart, det illustrerer profilen inde i masten. Og så kan man se, at har man en mast, der bøjer, så bliver det så der, at profilet, eller om profilet ikke er tilrækkeligt spændt, så drejer man profilet bort mod, når man ruller ydet, og så kommer væven i klemme mod åbningen på masten og så videre. Så derfor måste man have en råk mast, fordi at profilen inde i masten, den følger indtil med bøjet. Og så bliver det så som på nummer 2 billede der, ja. Eller den til højre. Ja. Profilspænding. Yep. Om man åbner på, nu vi prøver som ikke saldenmaster, det er det, vi ser allermest her i Skandinavien. Der er en del franske båter, ganske vist, men der kan man ikke spænde det her. Men på saldenmasten er der sådan et langt ovalt, eller et ovalt hul, med et lok. Man tager bort det lok, så kan man få ind sin venstre hånd, og der kommer man jo ind til, hvor man kan sætte fast seglet, den hug dernede, det er der, man sætter fast halsen på seglet. Over den, der er der et aluminiumsrør, og i det er der et hul med en skrue, og den skrue losser man 4-5 varv. Om I forestiller jer, skruen den går ud i et hul på andre siden af det rør, og blokerer det rør, så det ikke kan komme ud og ned.
så skruer man den skrue bort, så man kan løfte det her rør. Og især herude, der er der noter, eller der er indfræsninger i profilen, og der er notgång. Hvad siger man på svensk? Nej, der er så rør ikke kan gå rundt. Det passer med lines. Det overfører kræfterne op i profilen. Så kan man, når man får skruen ud, løfte ud røret, holde med venstre hånd inde i det ovale hul. Så vinscher man på vinsenborg og masten, til man ikke kan holde med venstre hånd længere. Så har man perfekt spænding. Der står også i instruktionen, at man kan tage sådan et en fiskevåg, og så et antal kilo, når man er, men det ved jeg ikke, hvor man lykkes med det, men det står der i manualen. Man vinscher til, man ikke kan holde med venstre hånd. Så skal man så lirke frem og tilbage til de sporene på profilen hernede, så røret kan komme tilbage igen, så de liner, således at røret overfører kræfterne igen. Og det er som sagt, det tager 5 minutter, det er enkelt at gøre, og det er vigtigt at gøre det iblandt. Man kan stikke handen ind, og så kan man røre på den der, og så se, hvor mye den rører sig, profilen. Man kan komme ombord på sådan en båd, der skal montere et nyt rullestolssegel. Så når vi går ombord på båden, så kan man bare høre, hvor den slår mod masten, inde i masten. Så spænder vi den snabt. Yes. Ja. Rullebom. Der er jo... Det er mest til større båd, der findes også mindre båd, et par 30 fod, som har rullebom. Og det er fint. Den er jo tung. Den er noget tungere end en vanlig bom. Og når man vel får det til at fungere, så er alle, der har det, super happy. Det stiller store krav til rullevinkel. Således har man bommen for højt, nokken for højt, så ruller seglet frem. Og har man tværtom, så ruller seglet bort. Så det stiller store krav på, og det mærker på en kraftig fjeder i kikkenstrop og mærker på sin kikkenstrop. Så der mange tror, man får et bedre segel. Altså mange tror, at de får bedre segels egenskaber med en rullebom, fordi man kan have fuldlatter, og man kan bygge agterrunder på som et vanligt store segel. Vist kan man få blå yta, men vi kommer ind på det senere, man må ændre design af seglet efter funktionen. Når man ruller seglet ned, så skal man jo så klart holde igen på faldet, så det ikke bliver for løst, så det ikke får plads ned i bommen. Og så er det her også vindvinkel, når man skal rulle ind. Ja. Det finns ju eller rulla ner. Man får en väldigt tung bom när man har med sig. Ja. Och man behöver också en skena på masten för att det här ska funka. Ja. Man har en skena på masten, og så har man sådan en løs skena. De første beroende på, så klart førlighedslængden, men 3, 4, 5, 6 meter har man sådan en løs del, for at seglet det bliver legnet ud, guidet ud og ned i bommen. Så det er lidt, og det er ikke, det koster, jeg tror prismæssigt er det nok samme som at bytte til en, altså om man funderer på det, altså den nye mast, altså bytte til en rullemast, så tror jeg prismæssigt er det samme, men der er ingenting sparet. Yes. Nu kommer vi till din specialitet kan man säga. Nu har vi snackat rigg och vi har snackat olika system. Nu är det dags att titta lite på seglarna och hur segel anpassas för att funka med de här olika rullsystemen. Vi börjar med rullfock. Ja. Rullfock, det er jo altså højslående rullfokke. Mange både som er konstrueret for segler i Skærgården har jo højslående fug.
mange nye båter, mange Hanse-båter har hulslående fug. Og det er jo, at man har forener, som går på tværs. Og så har man sådan en rødder i skothornet, i stedet for bare en ring. Fordi man kan ikke frem og tilbage langs skib, som man kan på en skotforener. Men så kan man trimme på den. Og så er det, fordi det er det, vi kalder 90% fug. En højslående fug, den er ungefær 90% af førtrianglen. Og så regner vi fug op til 115%. Og vi kan sætte latter i sådan en fug op til knap 115%. På højslående fug sætter vi sjældent sådan en revkompensator eller bugkompensator i. Det kan man gøre. Og man kan på fugge også gøre det, vi kalder fatbøl, altså med en del positiv agterrunder. Så kræver det, at vi har lidt flere latter og lidt længere latter for at gøre det. Det koster næsten mere end det små, men vi kan gøre det. Altså, det kræver en del mere job at gøre det på, når vi konstruerer seglet. Revning og fug. Ja, det er jo en højslående fug. Så kan man jo ikke rulle ind og reber, fordi så fungerer skotpunktet indtil, eftersom man ikke kan flytte. Det punktet her kommer jo frem, når man ruller ind, og så passer det ikke på skoenen længere. Der er nogle kollegaer, som forsøger sig med det der, men altså, vi gør det ikke, fordi vi får prøverne iblandt. Kan I gøre en højslående fug, eller en større fug, som vi kan rulle ind, og så passer den på skoenen, men det bliver ikke blå. Altså, men så en lidt større fug, altså op til 105%, kan man jo rulle ind et par varer og reber. E-flex, det kommer vi vel ind på sen, eller den her bugkompensator, det kommer vi ind på sen. Så en båd som den her på bølgen, den har jo, der ser vi, at topvandet er helt yte er der yte. Det betyder, at den kan ikke have nogle iner, den båd her. Den kan bare have den har søgt spritter, altså, så den kan bare have en max 106% fug, 108% fug, fordi generne kan ikke komme forbi spritterne. Ja. Många sådana här båtar ser vi också använder kodsegeln som rullar. Ja, och det är redan förberett från varvet, ser vi fram på bägget. Ja. Men det är ett annat webbinarie som heter undanvindssegel. Nu pratar vi mycket kodesegel. Och den är under däck, den vi såg här. Ja. Så är det rullvinneren. Det her, det er jo en mycket højskue, en rullvinder. Det er jo en Yankee måske, kanskje. Men og her til det UV-hud, som vi prøvede om før, ser man tydeligt her. Det er et jyskgrå UV-hud, som er i skygger, så derfor ser det mørkgrå ud. Den er jo 300 kvadratmeter, den der. Väger 285 kilo. Ja. Ja. Og den er jo, generen, ja, den er så større end 115%. Vi kan ikke montere, jo vi kan, men man monterer ikke latter i en overlappende gener, fordi, som er større end de der 115%. For ræseren, agterligets ræser rundt topvand og mast og så videre, så knækker man latterne, og latfikkerne kan hænge fast og blive gå sønder og ramle over seglet. Så derfor sætter man ind til jener eller latter i en jener. Som standard er det ofte sådan en bugkompensator bygget ind i førliget. Seglet har jo form som en flyvinge. Vi ser seglets profil. Så det vil sige, at så når man den bugkompensator, den skal kompensere på den vingeprofil, den form seglet har, når man ruller ind. Det skal hjælpe til at plane seglet, og det gør, at man ikke, eller det eliminerer de her vertikale vægt, som kommer, vi viste før.
från halsen og op. Så det vil de fleste have i sine rulleender. Vi overdimensionerer jo, det låter voldsomt, men i gamle dage, der havde man jo typ 340 segel. Man havde den let max januar, den var i lettere væv, den seglede man med i mindre vind i let luft. Selv når der kom mere vind, så gik man ned i en stor læg i 40 segel, og det 40 segel var syet i en lidt tyngere væv, tålte mere vind, seglet var mindre, og så når det bræller det endnu mere, endnu mindre segel, endnu tungere segel, plåner og segel, det tålte mere vind. I dag er der indtil mange, som bytter sit 40 segel, så ruller de ind og ræber. Så derfor designer vi, eller vælger vi ofte et lite tungere materiale på bekostning kanskje af segelegenskaberne i helt let luft, men det er for at seglet tåler at rulle ind og ræbes i mere vind. Og så er der også et tips, det er, når man ruller ind og ræber sit 40 segel, så ruller det ind for mye, så det bliver lige til for lite til den vindhastighed, der er nu. Så tager man belastning af seglet. Det er ikke nogen, man skal ikke gøre tværtom. Altså, vi ruller lige lidt forsigtigt. Vi tager bare et par varv. Så er seglet for stort til vindstyrken, og det sliter mere på seglet. Og kom ned i hugger jeg, som vi også gjorde i gamle dage. Vi ræber store seglet først. Altså, mange er bekvemme og ræber januaren, ruller ind i januaren, inden de ræber store seglet. Det sliter jo på januaren og ruller ind den. Når man ruller den ind, så kommer mere den, og så det nye angrebspunkt på agterligget, og det nye angrebspunkt på underligget, det bliver udsat for slitage. Så det sliter på specielt på agterligget. Man kan sætte ræbeforstærkninger på og så videre, og det hjælper der lige til grann, men det er ikke... rulle ind lige til for mygge, og ræb er storen først. Første ræb, andre ræb, ja. Vi har de her revmarkeringarna. Ja, det sætter vi jo på oftest som standard på underligget. Og det er referencepunkter. Det er indtil sådan, at man absolut skal rulle ind til punkt. Den revmarkering er rullet ind til et vist sted. Det skal opfattes som referencepunkter, om man skal flytte på sin skotræner, og man skal flytte skotræner frem, når man ruller ind. Skotræner kommer frem på dæk, så skal man eventuelt også flytte frem skotpunktet. Og så kan man have et mærke på dæk på skotpunktet, når at ræbepunktet det er på det sted, når man ruller ind, om det præcis forsvinder, så ved man, så skal man flytte sin skotræner frem. Så det er ikke fordi, der er nogle ekstra patches, nogle ekstra forstærkninger, der er nogle ting, det er referencepunkter. Ja. Fatter du det, Axel? Jag fattar, men Axel, han är med. Många ord. Yep. Yes. Då ramlar vi vidare och pratar storsegel. Här ser vi en rullstor, men det här är ingen rullfock på denna bilden. Nej. Det här är ett coachsegel. Der var ikke så mange frågor til det her med januar, eller hvad? Nej, det har vi haft i så mange år. Folk, de kan sgu det. Ja. Det brukar komma lite på slutet sen. Ja. Nej, men, og det er jo mere, der er også mye mere prat om med rullestore segel. Og det er jo den udvikling, som henter hele tiden, og som, hvor Elstrøm Sales ligger på fremkant, vil jeg sige, med samarbejdet med alle varven, så er der også mere prat om. Det var en liten frostig bild. Det här var ju från i vintras med den nya 69an. En av de första turerna när vi är ute och provar konceptet med rullstol på den här. Och det är ju en Fatfird som sitter på denna. Och en kolpipa. Ja, vit kolpipemast. Ja. Här är ju mycket knappsegling på den här. Vi kan titta på evolutionen på rullstol. Och då kan man ju se att när rullstol uppfanns så var det en rätt så mycket negativt akterlik, radialskuren. Och sen eftersom tiden gick så började man sätta korta lattor i akterliket. Sen så kom Elfström med den här EMX
EMS med långa lattor. Och då börjar man få en positiv akterrunda. Och sen så kommer EMS Max. Då vi började komplettera med korta lattor och långa lattor. Och efter det så kom en som heter Fat Furl som är långa lattor, lite fler korta lattor. Och sen tillsammans med Halberassi så har vi utvecklat den här som heter Fat Furl XL som har ytterligare en lattkonstruktion här högst upp. Alltså det är mer skärda på. Ja. Man kan titta på toppen här och se att den är mer och mer. Så motsvarande det negativa akterliket som var från början har vi nu kompenserat med nästan motsvarande positiv akterrunda. Hänger också lite grann på det här samarbetet med Seldén, hur mycket material man får plats inne i masten och hur det fungerar. Men vi kommer in på det lite längre fram. Den har alltså den samma yta som en konventionell storsegel. Ja. Vi ska titta på lite olika rullstorsegel. Här börjar vi med en tidig, det finns fortfarande, med en negativ akterrunda, Dacron-segeln. Vad säger du, Nils? Ja, det är crosscut Dacron-segel, ytan latter. Ja. Så det är ju mindre yta. Och det är inte så mycket att säga om det. Det är ju helt idiotsäkert. Det spelar inte så stor roll på masttrim och sådan nogle ting. Dacronen, den følger med, næsten uanset hvor masten er trimmet. Dog er der grænser for, hvor tåget det kan være, og når seglet også bliver gammelt, så bliver det mjukt. Så hele seglet bliver mjukt, og så det mjuke agterlig, så kan det få tendens til at pakke sig. Men der er det jo ved at være så gammel, så formen den er helt slut. Det oplever man også på et konventionelt segel. Tidiga rullmaster hade ju också då istället för att kompensera en negativ akterrunda så hade man en längre bom. Ja, så satte man, hvis man havde to altså samme model, en med rullmast, en med konventionel mast, så gjorde man bommen en halv meter længere for, at man ville have mere, altså ikke få for lige til segelyte på store seglet. Ja. Vi går vidare och tittar på den som vi kallar EMS. Ja, og der var det jo, at det er segel med 4 fuldlatter. Latterne går hele væggen foran underlig og op til agterlig. Og det gør, at vi kan få lidt positive agterrunder, og vi får et velfungerende segel, som holder formen blå, også når det er indrullet. Fordi at rullseglen ytan latter og rullseglen med korte latter, der når man river, så komprimerer seglet, og så får man en masse væk. Men med det her, der ruller man ind til den første, den første eller andre lat, og så hjælper det segel, eller den latter, til at spænde det nye førlig, så man får bedre form på seglet, også når det er indrullet. Altså når det er rivet. Og så har man jo kommet på, det kommer jo også ind på sanden, vi ser, at jeg sagde, at det går helt ned til foten, det går ind til, eller underligge, det går det ind til lasserne ind til hele væggen. Men det beskriver vi selv. Ja. EMS Max. Ja, der har man så det samme som før, beroende på længden på underligget, 4, 5 eller 6 fuldlatter. Og så mellem hvert fuldlat, der har man så en kort lat. Og det, altså, en ting det er, at vi kan bygge lige til mere agterrunder på igen, men frem for alt, vi forlænger livslængden på agterrunderne. På rullestore segel er det agterrunden, som slits først ind og ud af masten. Og det bør, mellem latterne, så bør det jo komme væk og sådan nogle ting. Så de korte latter imellem, det gør, at vi forlænger livslængden på agterligget. Når vi har rullestore segel med bare korte latter, så har vi kort livslængde på seglet. Fordi det første stille, og det får vi indtil her, fordi det får vi indtil på når vi har fuldlatterne bredt ved, fordi det spænder væven. Men når vi bare har de korte latter, så der latten slutter ind i seglet
på alle segel, der er det et ømt punkt. Der er det et af de første steder, segel slides. Om du har en horisontal lat, eller du har en vertikal, så er det punkt inde i seglet, der knækker materialet så småningom. Og så når man har en lat og tyngdekraften og så videre, så får man væk, og man får snappere, altså man agterledet slidt snappere. Man kan ikke bygge så mye agterrunder på. Er man for optimistisk og bygger for mye agterrunder, så får man endnu mindre livslængde. Og vi er jo ude iblandt, så hører vi, hvorfor dit segel en halv kvadratmeter mindre end konkurrentens segel? Jamen, det er, fordi jeg bygger et segel med livslængde. Sådan er det. Ja. Ja. Men det er EMS max en kort lat indimellem hver fuld lat for at øge agterrunden og for livslængden på seglet. Har man ett gammalt EMS med enbart långa latter, är det möjligt att sätta in kort? Jamen det gør vi. Nu når hvis der kommer kunder ind med til øversiden og service der, og vi kan se, at der er for mange væk, der er ude i agterligge mellem latterne, så kan vi montere for at få spændt på seglet igen. Så det gør vi hver vinter. Ja. Så der kan man jo få frågeren, den kan vi jo tage redan nu. Jamen får det plads ind i masten med alle de latter? Seglet, det bliver mindre og mindre derude. Pipen, den er cylindrisk, så og seglet får jo plads nede ved underligge, så ingen problem med at få plads ind i masten. Der er mindre og mindre segel, som skal ind i masten, jo længere op vi kommer, så vi kan komme hvor mange latter i som helst. Ja, vi är nästan här då på att säga. Här kommer då det allra största seglet som är en fat furl. Ja. Och där kommer det ytterligare korta lattor till. Ja, der har vi også en kort lat mellem masten og den første fulde lat. Og det er for, at vi kan have en rette på seglet. Og så nærmer vi os samme store læg som et konventionelt segel. Mm. Og der er det, at nu her jo flere latter vi bygger i seglet, des større krav stiller det på materialet. Altså et stummere materiale for at bære livslængden på agterligget og bære agterligget. Og med flere latter og med, når vi har stummere materiale i seglet, så stiller det også større krav på korrekt trim af mast og indstillinger, som vi var inde på før. Det er vigtigt, fordi ellers så får man for dårlig funktion, eller man får for mange væk, når man ruller ind. Er det lämpligt at gøre et sånt her segel i dakron? Det kan man ikke. Det bliver for, det tøjer, det er alt for, der er ikke spænst nok i det. Så det kan ikke bære det der. Ja, det er ikke mange sæsoner, du kan segle med det. Det her er et Epex membran segel, vi ser. Ja, og nu når man ser, altså Halbarasi, vi har jo gennem mange år et langt samarbejde med Halbarasi, og vi har mange billeder af de både, så klart, fordi når vi ser de store Halbarasier, så måste de have segel med stoma fiber, aramid, fordi vi kan ikke bygge et dakron segel til en 62 eller en 69, og det får ikke plads inde i masten. Vi skal i så chok et materiale, hvis vi bygger det i polyester dakron, så det får ikke plads inde i masten. Der er jo mere bild på det. Ja. Der ser vi jo latterne her snit nerifrån og op, og de korte latter. Ser også et UV-skydd der. Ja, det bygger vi jo på som på jeneren, så på det, som stikker ud af masten, for ikke materialet skal brænde solen. Det er jo et Teknora fiber, vi ser her. Yep. En 412'er. Og her ser vi også en ganske råk masten, når vi kolder ned her. Jeg ved ikke, om vi kan se det på billedet her, men vinklen på latterne er ikke 100% parallel med masten, og der er mange faktorer, som kommer ind nu, når vi designer seglen
og finishen på seglet, hardwaren på seglet, for at det skal være funktionelt. Der illustrerer vi indrulning eller revning. Og så har man rullet ind til en lat, og så har man spændt det nye 40-lig, når det er rullet ind. Det mørkgrå segel, det er jo rullet ind for ræber. Og der er revmarkeringer ude i agterligget, som man kan have kold på, som referencepunkter. Ja, vi var jo inde, det segel Yton latter, segel med bare lange latter, rullesegel med bare korte latter. Det syr vi også. Men de fleste vi syr, det er med enten helt Yton af anledninger, og det glemte vi før. Når man har et stort segel, rullestort segel, Yton latter, så kan man jo Yton problem ræve med vinden. Det kan være lidt kompliceret, når man har latter i, korte latter eller lange latter. Så skal man som med det konventionelle segel lidt op i vinden for at tage pres af seglet og rulle ind. Og så har vi kombinationen lang-kort. De lange latter, de er altid runde, for at de skal kunne følge med. Har man latter? Ber om ursäkt för detta. Ja, vi kom ifrån at de lange glasfiberlatter, de er runde, for at de skal kunne røre sig ind i masten, og de skal kunne røre sig hele væggen, så derfor skal de også kunne røre sig ned i latlåsen. Så der har vi har indtil den her kobberbrand eller velcro-lås, som jo efter et antal år i salt og sol, så skal man bytte til den velcro. Der har vi sådan et plastrør, så man kommer op latten i latfikkeren, og så når man kommer til enden på den runde glasfiberlat, så kommer man røret på, og så den dynamiline, så spænder man den, og så forsvinder det grå plastrør, det forsvinder op i fikkeren der, og så knytter man, og så har man blå latspænding, og man har der er ingen velcro, som losser, og som bliver brændt af sol og salt og så videre. Den knop der, den holder, og man kan holde latspændingen, og latten den kan vride sig på væg ind og ud. Så det er det bygger ind til mere. Det gør ind til sikkert chokker, end når man har logger af velcro og så videre. Det er blå. Jag blev lite tagen här av vår tekniska fadäs. Ja. Men jeg syr bare på, for så kan man have teflonspray. Det vil være, du kan have teflonspray, Axel. Så kan man spraye, hvis Axel jeg pikker på skærmen her, så kan man jo de der punkter, som bliver eksponeret mere mod yteren, når det skal mod masten, det kan man spraye med teflonspray også. Og så bliver det bare svamp ind i masten. Perfekt. Ja. Inrullning. Och här finns ju många tankar om hur det här ska fungera på ett bra sätt. Och det är inte bara en slump att det funkar. Man har mellanrum mellan alla de här latterna. Och det är viktigt att det är exakt rätt mellanrum så att inte latterna hamnar på varann inne i masten. Det är samma sak i botten, att de här lattlåsen inte ska hamna på varandra. Därför slutar latterna på olika ställen i seglet. För att det ska vara enklare att packa det inne i masten. Ja, hvis man har latlåsen helt nede ved underliget, som vi ser fortfarande nogen gør. Ja. Så når du ruller ind i masten, så bygger latlåsen på hverandre ind i masten. Ja. Och så här är det uträknat var latterna ska hamna inne i rullen för att de inte ska hamna på varann. Och det påverkar ju då såklart mellanrummet mellan varje lång latta och varje kort latta. Och det gör vi i segeldesignen. Det är många av våra konkurrenter som inte har fått ihop det här riktigt ännu. Men det kommer väl. Så därför är inte avståndet mellan latterna exakt samma. Nej, i konventionelt seglet, der deler man jo seglet. 4 latter, så deler man seglet, så man har 5 oftest. 5 lige store, men det gør man ikke her helt. Nej.
Och så antal latter. Nu är det här ju en ganska lång bom, så därför är det så många latter på en alltså sådan en 37-fods båt. Der op til 37 fod, der er jo 4 latter, og så når man kommer derop i nærheden af 37 fod, så bør man med 5 latter, fordi at underligget bliver så langt, bommen bliver så langt. Ja. Når man skal hente de her latter her, har man en rullemast, og så når man skal have latterne ind, så er det også en tips med teflonspray. Så sprayer man, enten sprayer man på bryggen, eller så det skal ikke ned på dækket, der teflonspray. Men sprayer latten på, når man kommer, så er der mindre friktion, når den skal op, og så er det sidste stykke, de lange latter, så er det mycket enklere at få dem op i seglet. Det är riktigt bra. Den har en sån här klassisk fråga när folk kommer och ska lämna segel och ska göra av lattorna på vintern. Ja, och de fleste, de förvarar ju, de lägger lattorna längs med mandtåget, tejper dem fast eller stripser fast dem på mandtåget. Och så den långa latt, eller eventuellt de 2 långa latter, de är längre än båten. Men så tar man glasfiberdelen runt pulpitten, akter pulpitten runt om båten där. Den är ganska, de är ju ganska flexibla, de glasfiberlatter. Så det är det de flesta gör. Ja. När lattorna kommer till oss så är de packade i en tejprulle så här. Då ska man vara ett par man och öppna den kartongen. Ja, vi får ju 25 meter som är rullade i sån 120 i diameter. Ja. Yes, här har vi också då placeringen på vad heter det? Änden på lattorna så att inte de ska packas tillsammans i seglet. Ja. Så därför är de inte horisontellt alignade utan de har slutat på olika ställen i seglet. Ja. Et rullestorssegel, det skal man jo også trimme lite på som med et vanligt storsegel. Altså i lettere luft, så behøver man indtil, jeg ved ikke, man ser det på det billede her, men jeg kommer bare til at tænke på det, det ser ret tight ydt på, i ythålet. At i let luft, så kan man slippe lidt efter på ythålet, så man får bug på seglet dernede også. Og så jo mere det bræller i, des mere drar man ythålet til man og ploner seglet dernede. Man ska komma ihåg också att trimma sina segel även om... Ja. Nu ska ni slippa danskan en liten stund. Nu ska vi släppa in Filip från Kryssarklubben. Och han ska prata några minuter om utbildningar och båtpro-programmet. Så vi släpper in Fredrik här som är. Hallå mannen! Tjena, hörs jag bra Axel? Jättefint. Jag tänkte tack så att du ska slippa vår nuna lite tag så jag stänger av våran kamera. Så lämnar jag ordet till dig får du säga. Ja men tack. Filip Breiten har som sagt jobbar på Svenska Kryssarklubbens rikskansli sedan i mars och jag kommer jobba med utbildning och jag kommer jobba med lite olika projekt, bland annat vårt Yacht Training Center där båtpro-projektet är en del av det stora programmet. Kan vi ta nästa slide förresten Axel? Tack. Så jag vill också informera er om att vi har ju lite kurser på Kryssarklubben. Vi har seglarintyg 1 och 2. Båda de kurserna är för de som är ganska nya till segling. Framförallt seglarintyg 1. Men jag vill bara informera er om att kurserna finns. Vi har ett gäng kurser här nu i början på sommaren. De hålls både i Saltis och på Tyresö. Nu, tack. Och de är lite olika i sina särarter. Den som utgår från Saltsjöbaden, då är det lite större båt, lite lägre pris, men kurserna hålls över dagen och det kan man säga är en lite mer intensiv kurs. Medan kursen som är i Tyresö, då är det en lite mindre båt men lite mindre grupper också. Och den kursen är över längre tid och då sover man över. Så det finns någonting för alla. Och det är lite olika pris beroende på om man är medlem eller inte i Kryssarklubben. Men det här är som sagt lite mer för beginners. Även om seglarintyg 2 går in lite grann på segeltrimning. Så vi kan ta nästa slide. Så vi har ju startat det här båtpro-projektet också. Och
båtprov är ju liksom ett sätt för oss att kunna fylla gapet mellan de här kurserna som finns, segeltyg 1 och 2 till exempel, och elevens behov som kan vara någonting mer specifikt. Vissa av våra elever som hör av sig till oss, de vill lära sig någonting väldigt specifikt på båten, och då är det lite yxigt att gå en hel kurs bara för man vill lära sig någonting så specifikt. Så man kan anlita en båtprov via Kryssarklubben. Vi har ett gäng stycken som är runt i hela landet. Så har vi 2 stycken unga killar också som är kappseglare och är jätteduktiga, och de kan lära er massa grejer om segeltrimning och annat. Ungefär i nivå med den här presentationen är de duktiga på segeltrimning och kappsegling. Sen så har vi också båtprov som är duktiga på liksom stora båtar. Jag till exempel har en bakgrund som sjöofficer och kanske lite bättre på att lära er förtöja med en större båt, typ en stor motorbåt. Så vi har en båtprov för alla behov helt enkelt. Så det kommer komma lite information som ett medskick efter den här presentationen, då ni kan få lite info om hur man kan få tag i en båtprov om man vill anlita en sådan. Och det kommer också skickas ut länkar, både här i chatten men också i presentationen, och så kommer det komma ut efter presentationen är klar. Så att det finns en kurs för alla här. Det var det jag ville säga. Tack så mycket. Då kan ni fortsätta, Elfström. Ja, men tack Filip för detta. Jag försökte koppla in länkarna där, men insåg att då landar de på min andra skärm där. Så har du möjlighet att klistra in länkarna i chatten så vore det kanon. Så kan folk hitta det. Och de kommer också att komma ut i ett mejl som kommer ut här efter att den här presentationen är klar, precis som Filip sa. Nu växlar vi över till dansk igen, och så ska vi prata lite om utveckling och testning. Där har vi ju då det här samarbetet med Hallberg Rassy, men även med många andra varv där vi levererar segel till varven. Bavaria, Hanse och ett XJ, ett 20-tal andra varv som kommer med Elvström-segel. Ja, vad ska vi säga om detta, Nils? Här är en bild från tidigt i vintras när man var ute och testade Hallberg Rassy 69 med de nya rullseglarna. Och, altså, det er jo, som vi viste, de her latlås, som vi viste før, og alle sådan nogle ting, udvikles hele tiden. Og nu, den nye de for et par år siden kom med kulpiber for rullemast, det stillede også helt andre krav på design af segel, fordi den var mye stummere end aluminiumsmasten. Så der fik man jo også lidt indsigt i det. Og Magnus Rassy, han sidder også hjemme på kontoret og tænker og yder og tester sine båter. Han tester sine båter uhørt mye og kommer med gode idéer og tips, og kan vi teste det, og kan vi gøre det, og danskerne, altså headquarter i Danmark, Elvstrøm Sales er jo dansk, kommer de med i det og foreslår for Magnus, så Magnus indtil vil han gerne teste det, men det skal testes inden det skal ligesom i produktionen på en ny båd, og det gælder for alle varven. Ja, men det er frem for alt funktionaliteten og livslængden, som der bliver jorgat hele tiden. Ja, vi ska inte klappa oss mycket för ryggen, men här är i alla fall ett gäng varv. Det är väl ett 30-tal till som kommer med Elvström-seglarna. Og det er det her, nu når vi shorter så mycket om de her latter, altså Bavaria. Hvis du køber, når man bestiller en ny Bavaria og med rullemast, hvilket mange er, og der så man opgraderer, man vil have latter i seglet, så er det lange latter.
en Bavaria kommer inte med korta latter, så är det den här EMS med minimum EMS med korta latter eller EMS Max. Det är aldrig med korta latter. Och det är också Bavaria. Nej, de vill inte heller ha de korta latter. En kort nyhet. 15 januari så startade vi vårt säljkontor och lager i Nacka med Noel, som tidigare har jobbat på Arcona och varit produktionsansvarig på Gravsegel. Så är ni i Stockholmsregionen vill boka ett möte med Noel, så går man in på vår hemsida och under kontakt så kan man boka möte. Kan man göra antingen ett online-möte eller ett möte rent fysiskt med Noel och gå igenom segelbehov framöver eller få tips och tricks. Och han kommer också gärna ut och titta på båtar och mäter och kommer med förslag hur man kan jobba med segel framöver. Kommer lite mer reklam. Vi har en nyhet som kom ut här i vintras som heter Xylo. Det är ett nytt material som motsvarar North 3D kan man säga, fast det gjuts inte i form, men det har samma egenskaper i duken. Vi behöver inte... Nej, jo, det är men för inrullning, för att rulla in och till stora båtar, där kommer det till att ha en lång livslängd på form och på segel. Det är på båtar över 40 fot för att materialet är fruktansvärt styvt och stabilt. Så på mindre båtar så kommer det inte riktigt till sin rätt. Ni kommer också ha möjlighet, alla som är medlem i Kryssarklubben, om ni inte känner till det, att på Elfström Sails hemsida få en medlemsrabatt på 10% på segel. Det är en stående rabatt som alla Kryssarklubbsmedlemmar har. Och man går in på vår hemsida och lägger till SXK på slutet. Det finns också länkar på Kryssarklubbens hemsida. Man kan ta sig dit. Det är ingen sida som ligger publikt hos oss, utan det kräver att man är medlem för att... Ja, och är det Kryssarklubbmedlemmar som lämnar in segel för service, så kom ihåg också att säga för så är det också rabatt på det arbete, det servicearbete. Det är inte så många som gör. Nej, vi hade en stor kampanj här, jag vet inte, men några av er kanske känner till det. Vi gjorde fri översyn för Kryssarklubbsmedlemmar. Och där hanterade vi 250 segel på, men det var 60 dagar ungefär som vi gick igenom. Och en del behövde ju lite mer än bara översyn, men många var som vi bara tittade över och gjorde ett protokoll och skickade tillbaka till medlemmar. Det kommer att komma något liknande till hösten. Vi har inte riktigt utformat exakt hur den kommer att se ut i detalj, men det kommer att komma en kampanj med översyn även i höst. Det som vi erbjuder idag är ju då 10% på ett rullsegel. Det är samma standardrabatt som man har på ett som Kryssarklubbsmedlem. Man har också 15% om man skulle vilja köpa 2. Och högsäsong. Ja, det fina just nu är att vi har faktiskt kapacitet att producera segel till sommaren. Vi har mellan 4 och 6 veckors leveranstid idag på segel. Så att har man ett behov till sommaren så är det inte för sent. Tyvärr är det lite längre leveranstid på nylon och undanvindssegel. Där har vi ett väldigt hårt tryck just nu. Men på storsegel och försegel, alltså Fock då, eller Genua, så har vi möjlighet att producera det riktigt snabbt just nu. Nu har vi kommit till punkten som är frågor och svar, och jag ser att klockan tickar, den är 20:25. Vi har schemalagt 5 minuter till, men är det fler frågor så hänger vi gärna kvar. Jag kommer att skicka ut en förfrågan här också, eller en omröstning på vilken typ av segel man har. Den kommer i chatten som man kan svara på. Den kommer här nu. Kan man se där hur många medlemmar som har rullstol, korta lattor, inga lattor. Och annars så får ni skjuta på med frågor i chatten, så ska vi svara på dem. Jag ska se om vi har någon gammal fråga som vi inte... Ja, vi har en fråga om man ska släppa på akterliket vid inrullning, och då pratar vi försegel.
Vad säger du, Nils? Släpp på akterliget. Ja, han menar att han går fram på... Behöver man släppa på akterliket innan inrullning? Alltså gå fram på fördäck och släppa fram skotpunkten, tänker jag. Nej. Släppa på akterliket. Nej. Man släpper på skotet. Yeah. Och så rullar man in. Och man släpper bra på skotet. Ja. Yeah. Sen har vi en fråga om det finns någon risk att toppsviveln skadas av för hårt ansatt genoanfall. Ja. Det kan den ju också. Altså, det er jo præcis som systemet dernede. Så kan topsviveln jo også, vi har set det på, det sidste jeg så det, der var det jo en stor, det var en stor Halbarasi, jo med hydraulik, hvor den fik lidt for mye creme på hydraulikken. Der var det topsviveln, som gik sønder, og indtil dernede. Ja. Vi ser att på våran lilla omröstning här så har vi 12 personer som har långa lattor i sin rullstol och 5% som har inga lattor eller korta lattor. Så har vi 26% som inte har någon rullstol. Vilket är fint såklart. Finns det på film hur man hissar och tar ner sina rullsegel? Det finns ett antal instruktionsfilmer på vår hemsida. Däremot har vi nog ingen om hur man hissar ett rullsegel. Vi har hur man rullar in och ut. Men det ska vi ha gjort. Ja, vi tar den till oss. Ja. Det finns också en film på bland instruktionsfilmerna där Magnus Rassi pratar om utvecklingsarbetet med Elfström och Halvar Rassi. Hittar man också på vår hemsida under filmer, instruktionsfilmer. Shoot, vi behöver lite fler frågor. Vi har 1 minut till. Ja. Vad ska till för att undgå slitage vid revning av storsegl? Ja. Når man ruller jeg antager det er en rullemast, så skal man også rulle ind, tykker jeg, kan få lite for mygge, altså gør seglet ræver for mygge, og segler man lang passage, altså flere dage, så skal man flytte på sit rævepunkt, så indtil store seglet slits på samme punkt i mastøbningen, til eksempel. Segler man en vækker eller flere dage i mygge vind, og man har revet, så rev lidt ind eller rev lidt ud, således at man at væven den indtil slut samme sted mot masten. Ja. Här har vi en fråga till. Har svårt att få översta telltailen och flyga. HR 310, långa lattor, rullstol. Ja. Altså stænger det for mygge, eller hvad tror du? Jeg skal tippa på det. Ja. Nej, der er jo ellers der er jo ganske mye twist i sådan nogle rullestore segel. Så skal man jo kanskje hjælpe med slæb på kikkingstroppen, og så kan man i let luft hjælpe med bomdirken, altså løfte bommen lidt med bomdirken. Har man en vang ned i sitbunden, så kan man jo køre vangen op til lu, og så får man så man slæber mere på skotet. Altså man kører vangen op til lu, vangen op, og så slæber man på skotet til når bommen den er midtwhips, så får man også løse agterlig. Har man indtil den vangen, så får man hjælp med dirken. Altså løft bommen op med dirken. Det hjälper inte med rodkicken tillräckligt. Nej, det er ikke sikkert det gør. Nej, man kan pumpa rodkicken annars. Ja. Annars om man använder dirken får man vara lite försiktig när man slår. Ja, og man skal komme ihåg også at slæbe på dirken igen, når man skal til at rulle og sådan nogle ting. Ja. Om seglet fastnar i rullmasten på väg ut, vad gör man? Ja. Orsak. Det er årsagen enten er der for mye agterrunder på seglet, og seglet bør blive gammelt,
og så kan det pakke. Eller om man har altså rullet, at profilen inde i masten har rullet snappere, end seglet er kommet ud af masten. Men har man forløs kickenstrop, altså har man bommen over eller under 90 grader, så får man også forløst agterlig, så kan det også pakke. Og det, jeg var nede på Kanarieøerne og hjalp en halbarage, som det havde pakket. Og det var bare, så det var elektrisk eller hydraulisk eller hvad det var, så er det jo frem med winchen, og så bare ruller forsigtigt og drår i ythålet og se det kommer ud og ruller ud, og når det ikke kommer ud længere, ruller tilbage, ruller ud, og så hele tiden frem og tilbage, og så brækkede vi bommen over, så vi fik vinden til at hjælpe også, og så frem og tilbage med håndtorket, altså manuelt. Og så tager det en stund, når man står og lige går ud seglet, hjælper ind til det, så må man jo ude masten i en stol, og så gør samme sak frem og tilbage, og så en som hjælper seglet ud. For det kan jo pakke sig reelt. Yeah. Altså, så med en gang det bør pakke sig, stop, så forsøger at rulle tilbage igen, og så få det rullet ud i yden. Eller så må man have en op i masten og hjælpe det ydet. Så med en gang, at man ser agterlig indtil det kommer ud, så skal man være våken. Yeah. Är det så att man har frågor som man inte vill skriva i chatten här, så är man väldigt välkommen att mejla dem direkt till oss, info@Elvström-Sverige. Vad är det som sitter för nära masten? Han får dela om tältteglen, sitter för nära masten, tänker jag. Ja. Jan, om du har tid i sommar och ta en bild på ditt storsegel när du har problemet, så får du gärna göra det underifrån bommen och rätt upp. Så skickar vi den till oss, så kan vi återkoppla och se om vi ser något som man kan göra. Ja, for den skal jo sætte ud til agterligget. Ja. På kanten agterligget. Ja. En typ 25-30% nere fra masttoppen. Jag ser att vi börjar dra över tiden. Vi är gärna kvar, men innan man lämnar så får man gärna komma med någon kommentar eller någonting. Om man har några åsikter om webbinariet, något vi kan göra bättre eller något man undrar eller förslag på andra webbinar, så är det bara att trycka på det. Så tar vi det till oss. Yeah, men med detta så tackar vi för ikväll och önskar er en riktigt härlig sommar om vi inte hörs och ses innan dess. Så stort tack för att ni tog er tid att vara med. Tack så mycket. Hej då!